Jamen, velkommen til Lille Værksted. Vi laver lige en hurtig gennemgang af Chakalen. Chakalen er en projekttraktor, vi købte helt skildladet i stumper. Totalt skildladet. Vangerne var ikke lige helt den rigtige længde, de var lidt for kort, så vi valgte at bygge nye vanger. Og så tog det ene med det andet, så vi endte med at lave en Deutz motorhjelm. Jeg er ikke Deutz-mand, men det er nok den motorhjelm, hvor vi finder mest plads under hjelmen til at bygge på. Så det blev det. Vi har lavet hele motorhjelmen selv i hånden. Den er bukket i hånd, alting er skåren i hånd. Fronten af læseskåren er indmetal i Hedensted. Det var den, der har bukket vangerne. Vi har sat den i forhjul og elfald på. Vi har en køler liggende ned under på grund af pladsmangel foran. Det er en 1,9 TDI motor med en hulsat HX40, supercore, en stor vandintercooler, 3 tommer og en stor indtuningsmanifold, 4 tommer rør ind. Vi har en drivlinje med en topladet AP Racing kobling. Ikke noget slyng eller noget som helst, bare en almindelig kobling, så vi selv bestemmer, hvornår vi vil afsted. Vi har lige nu en home comstat gearkasse. Vi har et BMW bagtøj. Og så har vi noget navproduktion herude. Efter sin skulle være en kopi af en MF 135. Jeg har ikke pillet i det endnu, fordi så langt er vi slet ikke nået. Vi har været i gang med opbygning. Vi har lige pillet turbospjæl og trækket af her til at bringe traktoren til sansning. Killswitch og skald. Som man kan se her, så har vi nogle uger. Vi har brændstoftryk. Vi har turbotryk. Og vi har motortryk. Vi har 2 pedaler nede i bunden lige nu. En højre og venstre side. Højre og venstre bremse. En på hver hjul jo. Og så sidder der normalt i det der lille ur i. Så vi kan lige se her. Der sidder der normalt en koblingspedal. Der er hydraulisk kobling på traktoren. Det skal nok laves om til manuel kobling i stedet for. Du kan se, stemmen sidder derinde. Det skal laves om. Vi har planer om, den her skal skiftes ud til den brændstofpumpe, vi har fra Rolling Gear. Det er en Boss A-pumpe med 9,5 mm elementer lige nu. Vi har dyser til at ligge også fra Rolling Gear. Det her det er Scania 143, der sidder på den her PT. Selve holderen er den gamle holder fra VV'en af. Men spidsen her er Scania 143. Vi har hernede, svært at se her, vi går lige den anden vej, ham foran og kigger. Vi har vandtank her fra Qualitytech. Alle rør og koblinger og slanger og det er fra Qualitytech i Ringkøbing. Hammergod service. De har alt på lager af det. Chakalen hed foran er læseskåren vindmetal jo med trækøje. Vi har 2 brændstofpumper dernede siden. Vi har 2 ved siden af hinanden der. 2 forskellige tryktrin, fordi vi skal bruge rigtig meget brændstof, når vi først skal afsted. Så har vi jo brændstoffilter siden her, og brændstoffen ligger også dernede lige nu. Men alle det bliver lavet om. De skal tømmes herude foran igen. Ja. Traktoren er stadigvæk under opbygning. Vi har ikke været ude at køre med den endnu. Vi har lidt småskavanker med den. Vi har en brændstofpumpe, der er sat en element PT. Og derfor har vi pumpe og dyse til at ligge for Rolling Gear, der også kan komme på diesel. Har vi til at ligge, så planen er måske at bygge det på. Vi har nogle små ting, der skal justere, så det. Vi skal lige have monteret et turbospjæl igen. Og en turboafskærm. Der skal være en afskærm her rundt om turboen, 2 mm. Vi har nødstop. Og en pumpe, der er nødt til at hjælpe med at sende vand rundt i køler. Rettet er pillet af lige pt. Selvfølgelig, fordi der er ret meget træng, vi skal lave, så vi har quickskift på rettet i stedet for. Den er ikke ret meget plads at komme ind på. Ja. Er der spørgsmål til, så skriv endelig. Kom endelig ud og kig, hvis det er det, I vil. Der er ikke noget, vi prøver på at holde hemmeligt. Vi vil egentlig gerne have nogle flere i valget. Så spørgsmål om, hvor del kommer fra, hvordan vi gør, og det. Spørg endelig. Kig endelig forbi. Ja, vi har de her 2 stusser hernede. Det er til kølevand. Til at flytte kølevand ud af traktoren, når den hører ud at køre.
over en anden køler ved siden af, så vi kan lynhurtigt køle den ned. Så det er lidt vores plan med den del. Vi skal have vandtanken også. Det skal også flyttes. Her er planen, men jeg har været skadet lidt med nogle arbejdsskader og har mistet en finger og hjørnet en hånd, så jeg har været lidt nede de sidste halvandet år på at skrue. Det er ikke gået så stærkt. Men det er en anden historie, så det var lige en hurtig gennemgang. Så hvis der er spørgsmål, og har man lyst til at se lidt mere om, hvordan vi har bygget køderne op, som også købt som projekttraktor, så smid endelig nogle likes. Vi vil gerne fortælle og vise. Kom gerne på værkstedsbesøg. Vi viser gerne grej frem. Vi glæder os til at se os komme på banen i år i 2025 ved køderen. Der bliver nummer 2 til EM med Alex som chauffør. Så vi glæder os til at komme ud og køre noget træk igen. I år har vi købt en lastbil, så vi kan komme rundt med hele teamet og plads til traktor nummer 2, når det er. Så spørg endelig. Vi skal gerne komme på at sidde i det. Vi tager til udstillinger rundt omkring. Kan vi bruge som udstilling trækpasser for jeres arrangement? Tøv ikke med at tage fat i os. Vi vil heller end gerne ud og vise grej og starte det op, for at folk kan høre og se hvad det er for noget. Jamen, tak for kigget. Moin!